Nu, altså, inspiration er jo mange ting. Altså, det kommer nogle gange, og nogle gange er den der virkelig heller ikke. Altså, det, og jeg synes, det er tit, når den ikke er der, at man tænker meget over, hvor man får det fra. Ligesom hvis man er forkølet, så sidder man bare og tænker, hvorfor satte jeg ikke mere pris på, da jeg kunne trække vejret? Du ved, man sådan, altså man glemmer jo, at det bare kommer til en. Og jeg tror klart, at de der mere sådan nogle rutsjebaneture, man kan få i livet, er jo det, tror jeg, der måske inspirerer mig mest. Sådan en, det der med, hvis jeg kan mærke, at jeg tager sådan et leap som menneske, så vælter der en masse ting ud af mig. Især altså meget det her med at lære noget om sig selv i sådan en proces. Eller om det så er et skænderi, som jeg ikke har så mange af, men hvis det var, så lærer man vildt meget om sig selv, og hvor ens grænser går, og meget grænsesøgende måske egentlig. Altså, jeg prøver også nogle gange bare at gå med, hvad det er, det lyder som om, man gerne vil skrive om. Uden at sådan have en gå i studiet og sige, nu skal vi skrive en sang om ulykkelig kærlighed, som det ofte er. Så bare gå med det, fordi nogle gange så kommer der nogle ting ud, man måske godt vidste, man lå og rodede med, men som man måske ikke vil indse over sig selv, man lå og rodede med. Så det er jo det interessante. Det er jo sådan ens egen lille terapi-session, ikke? Men egentlig så handler det bare om at være ærlig, tror jeg. Jeg kan godt mærke, at hvis jeg skriver en sang, og jeg ved, man vil gerne gemme lidt på det. Man ved godt, at det er for ærligt, og det er måske kan folk blive kede af det, eller man synes, at det er for personligt, altså sådan som I vil jeg tage hjem til min familie og spille det her. Men så, altså, så føler jeg det ikke. Det bliver sådan, så føler jeg, at den sang får sådan strømpebukser på, og så kan ikke. Så det er sådan, jeg kan bedst lide det, og jeg får mere energi af, at det er ærligt. Og det er jo også igen det der med at være grænsesøgende, fordi når man skal stå på mål for noget, der er sådan læs højt i din dagbog, så får jeg det der adrenalin, sådan, ser det lige igennem mig nu, eller ikke. Eller de fleste mennesker tænker egentlig ikke over det, tror jeg. Nogle gør. Nogle er mega lyric-agtige, men folk, de hører bare en sang, og så tænker de på deres eget liv, og det er jo det, der er inspirerende. Jeg startede jo i sådan en produktionsduo, da jeg boede i England, og var i den i 4 år, hvor vi, altså, jeg var producer og mega sej og indie og hipster og sad og nørdede med det, og det satte jeg vildt meget fokus på i en lang periode, og det var det, jeg ligesom fik noget ud af kreativt. Det var sådan, det var igen tilbage til, at jeg skulle lære noget, at man gik en masse forskellige veje for at komme hen til det der, hvem er jeg som artist, og hvad skal man kunne for at være artist eller være performer. Og der var den her sådan rejse igennem elektronisk produktion, ligesom en del af det, jeg har lært. Men nu er jeg kommet ud på den anden side, og har det sådan, jeg kan bedst lide at skrive en sang, bare på guitar, hele sangen. Og så det. Og så finder vi ud af, hvad den skal, og hvor den skal. Hvordan kunne man godt tænke sig at spille den her sang live, og så gå helt ned til de der byggeklodser af en god sang, og en oplevelse af at høre den live sammen med en masse mennesker, der kigger på. Altså, hvordan føles det så? Hvor skal vi hen med det? I stedet for, at man ligesom, du ved, laver en masse seje ting, som lyder rigtig sejt, men som prøver at gemme det faktum, at man måske ikke har gjort grundarbejdet i at skrive en sang, som kan et eller andet i første omgang. Så det er sådan, jeg kan godt lide at sidde med rigtig dygtige producerer, selvfølgelig. Jeg kan godt lide, når det lyder rigtig godt. Jeg kan godt lide, når det lyder af noget, som ikke sker lige nu. Hvis jeg ved, der er nogen andre, der gør det, så vil jeg gerne ikke gøre det som udgangspunkt. Og det er jo sådan, det er jo bare sådan en,
jeg vil være unik, ligesom alle de andre. Men du ved, som sådan at nørde lidt. Det der med sådan en, jeg elsker at bruge den her analog synthesizer. Det gør jeg ikke så meget i. Fordi jeg gider ikke at tage et standpunkt på det. Fordi jeg ændrer min holdning alligevel om et halvt år. Sikkert. Det ultimativt fedeste, og det som jeg bare lever for, det er den der følelse af, at man vasker om sig i studiet med måske en producer, en anden writer og sådan noget ting, og man skriver, og man kommer lige så stille hen til et punkt, hvor at man bare alles, altså man det man gør i studiet er jo, at man skal lave et puslespil med en milliard brikker, og du skal selv lave alle brikkerne og lægge puslespillet. Men nu når man så kommer til det punkt, hvor man så har fået lavet brikkerne på det mest episke puslespil, og man for eksempel alle tre bare ved det, altså sådan, wow, det er sygt det her. Og så den følelse af at have det for vildt i sådan omkring en time over det, man lige har lavet, og man har skabt det ud af ingenting, for det var der ikke i morges, da man mødte ind. Det er alt, altså. Jeg tror jo, at altså, jeg kommer jo fra sådan at have fordybet mig i James Blake og Fortet og Burial og Stimming og sådan noget meget elektronisk, men som lyder også organisk, men som er mærkeligt og som er nogle kunstnere, jeg ser helt vildt meget op til. Og jeg tror, at den måde at tage et valg på musikalsk, som lige præcis de kunstnere tager, prøver jeg at tage med ind i det, jeg er i gang med nu, fordi jeg er sangskriver og elsker at skrive den slags sang, jeg gør, som jo er en popsang, tror jeg. Men hvis jeg kan tage nogle af de der lidt mere sådan umiddelbare valg, eller det der med at gøre et eller andet, som måske ikke lyder som det, som man bør gøre, så kan tage det med ind i popland, altså det synes jeg er, det er det, jeg prøver at holde ved, den der baggrund i at have kunne lide det her musik, men også kan lide Katy Perry og Lady Gaga og Justin Bieber. Hvordan kan jeg ligesom få det med? Fordi det er altså der, jeg har rejst henad. Det er ligesom, jeg er produktion og DJ-sets og hvad nu, men jeg er sanger og kan ikke lade være med at være sangskriver heller. Så det er jo ligesom, hvordan, det bliver jeg nødt til. Det var der, rejsen hele tiden gik hen. Og nu er jeg her, og nu skriver jeg sange. Så hvordan kan jeg få det med? Det er ligesom, det er måske der. Det er sådan en ongoing rejse hele tiden. Og så opdager man nye ting, og du ved, trends, og hvad ved jeg, som også kommer ind i ens liv. Men til sidst, så lyder man jo, som man lyder, og synger, som man synger. Og du ved, måden, jeg skriver på, er jo, det er sådan en, det er jo også en tag, man har nogle melodi måder at lave melodier på og sige ting på, tror jeg, som altid er kernen af det, man har med frem.